Som et led i Spar Nords strategi om at styrke bankens position på markedet for erhvervskunder, overtager SparNord nu ca. 900 kunder med et samlet forretningsomfang på 4 milliarder kroner fra FIH Erhvervsbank. Aftalen mellem Spar Nord og FIH Erhvervsbank indebærer at Spar Nord overtager FIH Erhvervsbanks afdelinger i Aarhus og Fredericia samt en del af afdelingen i København. Hvorfor ender det med at det lige præcis bliver Spar Nord, der overtager FIH Erhvervsbank? Ja, men efter vores øh, vellykkede fusion med Sparbank, der har vi jo givet udtryk for, at vi rigtig gerne vil købe noget mere til. Og det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi gennem længere perioder har talt med FIH omkring det her. Øh, vi sendte jo en meddelelse ud i starten af marts, at vi var interesseret i at købe dele af FIH. Og jeg er selvfølgelig rigtig glad for, at det nu endelig er lykket os at lande den her aftale. Rent fysisk bliver FIH Erhvervsbanks afdelinger i Aarhus, Fredericia og delvis København nu en del af Spar Nord. Hvilke konsekvenser får det for kunderne i FIH Erhvervsbank? Jamen, så umiddelbart så får det faktisk ikke de helt store konsekvenser. Altså kunderne vil fortsat her i starten blive betjent fra de tre afdelinger af de samme medarbejdere, som de har været vant til at snakke med. På lidt længere sigt er det så planen, at vi gerne vil flytte kunderne ud til de afdelinger af altså Spar Nord, hvor kunderne også geografisk bor. Og på den måde vil der selvfølgelig på sigt komme til at ske lidt i forhold til kunderne, men langt hen ad vejen vil det stadigvæk blive de samme medarbejdere, som de kommer til at tale med. Hvordan stiller det her opkøb Spanor efter, efter det falder på plads? Hvilket potentiale følger med? Det er klart, at de fleste af kunderne hos FIH, de har jo alene ganske begrænset del af deres finansiering der. Det kan fx være deres anlægslån. Og vi vil selvfølgelig i samarbejde med de her 29 nye medarbejdere, gerne prøve at se, om vi ikke kan få solgt nogle flere af bankens produkter ind til FIH, så at vi får gjort nogle af dem til fuldservice kunder i banken. Så vi ser bestemt et interessant potentiale i at få solgt noget mere til de kunder, som vi nu overtager.